Yes, vi velkommen til Frejas i Odense. Ind og hyre! Og det er vi vist mange, der har. I lokalet her, der ser jeg rigtig mange mennesker. Venner, som drømmer om at skabe en bedre verden. Jeg drømmer om at skabe en VRCI, som har så solidt et fundament, at vi kan drømme rigtig stort og nå mange ting sammen. Derfor stiller jeg op som Deputy President 2013. Mit navn er Eva. Jeg kommer fra VRCI Odense, og jeg har været medlem der i 9 år. Jeg har i år den ære at være regionsformand i Syddanmark, og det er et arbejde, som virkelig har tændt min mest for at udvikle organisationen og dig som medlem. Afdelingerne i Syd har i år for alvor været påkynninger for mine missioner. Det har for dem især betydet ekstra uddannelse og fokus på samspil i bestyrelsesarbejdet og samarbejde på tværs af afdelingerne for at bidrage til hinandens vækst. For mig personligt har det betydet et indblik i 14 fantastiske og meget forskellige afdelinger. Jeg har fokuseret på at være en nærværende regionsformand for hvert enkelt medlem og være en værdifuld sparringspartner for for lokalformændene. Og I har virkelig udfordret mig på min erfaring og på paragraferne, og det er jeg utrolig glad for. Min erfaring har jeg draget gennem 9 år i VRCI. Jeg har siddet 3 år i bestyrelsen. Jeg har deltaget i lokale projekter, både som formand og som projektleder og som projektassistent deltager. Og sidste år har jeg fået lov at være lokalformand i VRCI Odense. Nationalt har jeg i 2006 været projektleder for Best Business Plan. Jeg har deltaget på Green, og siden 2007 har jeg været Leifs højrehånd i forhold til at opgradere snakke til batter og uddanne dommerne, så vi kan levere rigtig god kvalitet der. Det er altså rigtig mange gode oplevelser, jeg har fået gennem de sidste mange år, og vi stadigvæk har sammen, ikke mindst i går, hvor jeg fik lov til at danse for jer i sumodragten. I 2003, da jeg blev meldt ind, så havde jeg rigtig svært ved at finde ud af, hvad den her organisation kan. Jeg blev sendt afsted af de lokale medlemmer til valgkongressen og skulle hjælpe derovre, og det var der, jeg for alvor fik at vide, eller fandt ud af, hvad VRCI er. VRCI er et sted, hvor vi har utalligt mange venner, uanset om jeg aldrig har mødt dem før. Det er et sted, hvor du kan udvikle dig og afprøve dit uudforskede potentiale. Og så er det et sted, hvor du kan få al den hjælp og sparring, du har brug for. For er der nogen, der tror på dig, så er det også i VRCI. Jeg drømmer om, at vi alle sammen ser VRCI som en helhed. At folk kan forstå det budskab, vi sender. Og her ser jeg strategien, som blev valgt i går, som et rigtig vigtigt redskab. Vi skal have strategien ud i hver eneste afdeling, så at du ved, hvordan den skaber værdi for dig i din afdeling. Med at forankre strategien lokalt, så sikrer vi, at vi alle sammen trækker i den samme retning. Vi skal ud og vise den stolthed, vi bærer over at være medlem af VRCI. Og det gør det nemmere for os, både over for pressen, over for virksomheder og i vores netværk. Som sagt har jeg afprøvet en del af mine missioner i VRCI Syddanmark i år. Og mange af jer har også oplevet mig som underviser og initiativtager andre steder i landet. Jeg har haft rigtig stor succes med de ting, jeg har gjort, og jeg er rigtig stolt af at kunne bidrage til udviklingen for rigtig mange af jer. De seneste år har jeg siddet i direktionen, og det har givet mig rigtig meget vigtig læring. Jeg har haft et tæt samarbejde med Charlotte, både med hende som min chef, men også som hinandens sparringspartner. Charlotte og jeg har forskellige indgangsvinkler og udgangspunkter for organisationens opgaver, i og med at vi er opvokset forskellige steder i organisationen, og det har gjort, at vi har kunne være rigtig gode til at belyse hinandens blinde vinkler. Charlotte og jeg deler interessen for at tænde gnisten i hver eneste af jer, og skabe udbytte til jer alle. Det har skabt et stærkt bånd mellem os. Og derfor så ser jeg mig selv næste år, at jeg skal have lov til, eller ønsker, at kunne drage vigtig læring og udbytte ud af det samarbejde, som kan være, og at vi i fællesskab kan gøre det til et endnu federe sted at være.
Jeg har afsat de næste 2,5 år til JCI. Jeg lover, at jeg fortsat vil tage handling og være jeres agent of action. Stem på mig i morgen. Tak.